Jeg er i en i dybeste forstand ulykkelig individualitet, der fra min tidligste tid har været navlet fast til en eller anden indtil afsindighed grænsende lidelse, der må have sin dybeste grund i et misforhold mellem mit sjæl og mit legeme. Thi, og dette er det mærkelige samt min uendelige opmundring. Den står i intet forhold til min ånd, der tværtimod måske ved det spændte forhold mellem sjæl og legeme har fået en spændkraft, som sjælden er. Han var jo altså navlet til et vanvittigt tungsind, som man bliver ved med at kredse om. Vi ved ikke præcis, hvor somatisk det er, altså om det er noget med hans krop at gøre, og hvor psykisk det er. Kierkegaard kunne ikke selv finde ud af det. Og det overvejede han meget indgående. Han opsøger sin læge nogle gange, og man kan læse i Kierkegaards dagbog. Han er kommet lige fra lægen. Man kan læse, hvordan han altså har været tyvende, genert, i mere end en forstand, aldeles tilknappet, og har spurgt sin læge om nogle forskellige ting. Og det er blandt om lægen mente, at det misforhold, der var mellem sjæl og legeme, det kunne hæves ved en viljesanstrengelse. Og så siger lægen, som åbenbart har været en fornuftig læge, nej, det tror jeg bestemt ikke, jeg vil tilråde med magister Kierkegaard. Fordi så vil de sprænge hele deres korpus. Sådan genfremstiller Kierkegaard det. Og så går Kierkegaard lykkeligt derfra. Det er tydeligt, altså han har lagt sine spørgsmål til rette, sådan at han får præcis det svar, han vil have. Så han vil altså ikke, han vil ikke under kniven, han vil heller ikke behandles med pulver og piller, som han skriver et sted. Er kendsgerningen ikke, at han på mange måder var et meget forpint menneske? Hvis forbandelse det var ikke at kunne forholde sig umiddelbart til jo, det givende, en forholdning til det givende, men forholde sig super intellektuelt til tilværelsen. Man kunne næsten bruge det billede, at hvis man forestillede sig, at Kierkegaard sidder i en togcoupé, så er der forskel på at køre i dagslys og så se ud på landskaberne, der farer forbi. Og så køre i tunnelen, hvor lyset i kupéen gør, at man så at sige hele tiden reflekterer sig selv i kupévinduet, og man ser sådan set ikke verden der udenfor. Jeg tror, at Kierkegaard Mad har haft en ulykkelig kærlighed til det helt enfoldige liv. Det jævne, mundre, virksomme liv, som Grundtvig for eksempel taler om. Og det er måske så noget, der kommer frem, når han et sted sådan lidt flanøagtigt kan tale om, at det drejer sig om at tage i dyrehaven med den uendelige bevidsthed. Altså underforstået, hele den løbske reflektivitet er også i en vis forstand hans livs forbandelse, fordi den fungerer som kompensation for det ikke levede liv. Det liv, der ikke turde indlade sig med en regine, som gjorde, at han ikke turde være præst, som gjorde, at han i det hele taget blev en outsider. En person, der hele tiden befinder sig i marginen af normalområdet. Jeg synes, jeg fuldstændig rigtigt. Han klager jo gang på gang over, at han aldrig har haft umiddelbarheden. Han aldrig har været barn. Han har lige fra sin tidligste barndom gået med sådan en søjle af refleksion på sit hoved. Det er klart, det er lidt svært at lege med de andre drenge, når man går rundt med sådan en fjollet søjle der. Han har aldrig levet, og så videre. Så siger han, at det at blive digter, det var så at blive barn anden gang, ikke? Og få lov til at boldre sig i fantasimediet. Men jeg synes, med hensyn til det intellektuelle, der gør Kierkegaard det også endnu mere katastrofalt. Men hvad er der galt i at være intellektuel? Betyder det, at man lever i en skintilværelse? Er det ikke en ulykkelig kærlighed, Kierkegaard har til forestillingen om, at det at leve, det er enfoldigt liv, jævnt og mundt og virksomt, og hvad man nu ellers gør, når man er enfoldig, at det skulle være forbundet med den sande lykke eller den store autenticitet? Det er det samme, når han drager til den jyske hede, ikke? Fordi derovre der gik faren, og han besteg en lille høj i en alder af 12 år forbandede Gud, fordi han frøs og led ondt, og det glemte han aldrig, denne far, i sin høje alder. Så tager Kierkegaard derover i 41 og kommer jo som den københavnske dandy, ikke? Med tjener på og vogn og jeg ved ikke hvad, ikke? Og så vil han over og opleve dette flade landskab, ikke? Hvor der er stille og fredeligt, og hvor ingenting sker. Det var her, faren gik og vogtede for mange, mange år siden.